Så allerede der har vi vores, man siger, herhjemmes alarmberedskab, forskellen i forhold til det, som vores soldater oplever, når de står i forskellige krigszoner. Og det vil jeg gerne snakke lidt mere om i dag. Jeg skal lige godt sige, jeg er jo som ofte sagt, jeg er neuropsykolog, jeg er visospecialist også, og de soldater, jeg har haft i hænderne, veteraner, kan man sige, er i forbindelse med udredninger af potentielle blastskader, det der hedder primær blast, det vil sige, at man står i nærheden af en eksplosion. Så jeg er uddannet specialist i neuropsykologi. Det vil jeg knap så meget fokusere på i dag, fordi jeg fokuserer på den relationen, som jeg prøver at opnå mellem veteranen og mig i forbindelse med den neuropsykologiske udredning af de kognitive funktioner til undersøgelse af, om der skulle være en potentiel påvirkning af hjernen. Ja. Det, som er blevet sagt i dag indtil videre, for eksempel Marie, du har sagt faktisk noget af det, som jeg også lige vil sige lidt om. Så jeg vil komme lidt ind på nogle af de temaer, der allerede er blevet rejst. Så vil jeg egentlig også bruge citater fra veteraner, som jeg har haft, om jeg så må sige, i hænderne, hvis man kan tillade sig at sige det, i forbindelse med de her neuropsykologiske og personlighedsmæssige udredninger. Der er blevet krydret med forskellige citater, fordi det siger tingene bedre, end jeg kan nogle gange. Men den sære relation mellem psykisk sårbare og professionelle, jeg vil gerne tillade mig at sætte den på hovedet. Sætte på hovedet allerede fra starten af. Jeg skal pege det op her, har jeg fået ud. Ja, vi har lige vendt på hovedet. Så ser det sådan der ud. Det, der er interessant, det er, hvis vi vender på hovedet, så får vi noget, der hedder den svære relation mellem de sårbare civilister og de professionelle soldater. Og udgangspunktet er jo, når jeg ser veteraner i min klinik, om jeg så må sige, så er jeg jo professionel. Det er vi forstår med den svære relation mellem psykisk sårbare og de professionelle. De professionelle er også, som kan hjælpe. Men når veteranen kommer ind, så er det ham, der er den professionelle. Fordi i virkeligheden skal han jo passe på de sårbare civilister, både derude, men også hjemme, det kommer tilbage til. Og det er ham, der er professionel. Så allerede her har vi, kan man sige, en lidt skæv indgangsvinkel, kan man næsten tillade sig at kalde det. Vores syn er, vi er professionelle. Veteranens syn er, at han er den professionelle. Det skal vi lige have i mente i resten af de næste 20 minutter. Det jeg vil gøre, det er, at jeg har veteraner fra mestendels fra Afghanistan, men jeg har også set nogen, som vi snakkede om, som vi talte om tidligere, men Leif Vange var inde på det i forhold til, at professionelle veteraner, det er jo, eller veteranerne er jo bestemt ikke kun fra Afghanistan. Det er bestemt også fra Balkan, eks-Jugoslavien, og det har jeg også set et par stykker af. Og det er dem, jeg bygger mit oplæg på. Det her har jeg taget fra Forsvarsministeriets hjemmeside, lige så vi får en fornemmelse af, hvad det er, soldater drager ud med, og det er så til Afghanistan primært, jeg fokuserer på det. Det overordnede formål med den danske indsats i Afghanistan er at bidrage til national, regional og global sikkerhed. Det er det væsentlige her. Det er også at bidrage til fremvæksten af et stabilt og mere udviklet Afghanistan, som kan tage vare på egen sikkerhed, fortsætte demokratisk udvikling og fremme respekten for menneskerettigheder. Det er ikke småting, det her. Det er det, soldaterne drager ud med. Ja. Det kalder jo på en vis, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det omkring, men i hvert fald, så har man en rolle, som er større, når man tager ud på sådan nogle missioner. Når man hører forskellige veteraner, så jeg spørger forskellige veteraner, hvorfor kom du ind i hæren? Hvad ville du gerne? Så var det noget med at komme ud og gøre, man kom gerne. For det første at passe på, og så kommer også det med, at vi går slet ikke stille. Det er det udgangspunkt, som soldaterne har, når de drager afsted til forskellige krigszoner. Det betyder, at vi allerede her har et narrativ.
Jeg kalder det narrativ, fordi det er meget moderne, meget hot i øjeblikket, at tale om narrativ. Men narrativ betyder fortællingen om mig. Og allerede hjemmefra, det vil sige før udsendelsen, på kasernen, i optræningen af de forskellige kompetencer, man har brug for, når man kommer ud, men også under udsendelsen, giver det her narrativ styrke. Vi skal passe på dig og jer. Det vil sige, dem vi holder af derhjemme. Vi skal bestemt også passe på ham, hende og dem. Det er dem i krigszonen. Vi skal opbygge, jeg glemmer den her hernede også, vi skal opbygge fælles demokratiske, samfundsmæssige og menneskelige værdier. Vi skal beskytte samme værdier derhjemme. Og sikre Danmark. Løser vi ikke problemer i Afghanistan, så kommer problemerne til os. Taget fra Forsvarsministeriets hjemmeside. Det er en meget, meget stor rolle, som dels er blevet opbygget, kan man sige, hjemmefra, men også er blevet styrket nede i krigszonerne. Det her narrativ, det opbygges, det forstærkes, og man finder en eller anden, det er i hvert fald min oplevelse, når jeg snakker med de veteraner, som jeg bygger det her oplæg på, blandt andet, en dybere mening, som er ganske anderledes til det, der måske kan blive hjemme. Man opbygger et narrativ, som dels er det fortælling om mig, men det er bestemt også en fortælling om vi. Det er et vi-narrativ. Jeg indgår i en større sammenhæng, som skal noget stort. Dels i forhold til at hjælpe folk dernede, men også i forhold til at passe på værdierne derhjemme. Væsentligt nok. Og det, jeg kommer ind på nu, det er det her med ægtheden. Den ægte mening. Så fandt jeg lige her forleden et citat af Thomas Beck, som er herprovst og feltpræst og nationens chef. Han siger, ofte er jeg blevet stillet et spørgsmål, om soldaterne i Afghanistan bliver mere troende af at være i en krigszone. Det er et spørgsmål, som tager for givet, at livet i velfærd, fred og frihed er det mest meningsfulde, ægte og normale. Realiteten er blot, at en dansk kampsoldats liv i en primitiv patruljebase på sin vis skal være mere meningsfyldt, ægte og normalt, end et liv, hvor man tager velfærd, fred og frihed som en selvfølge. Det synes jeg er interessant, fordi her snakker vi om basale værdier. Ægthed i den primitive patruljebase. Vi snakker om liv, død og kammeratskab. Vi taler om, at soldater tænker, og her citerer jeg, jeg har ikke skrevet det her, men her citerer jeg, det her er måske mit sidste øjeblik. Måske bliver jeg dræbt om lidt. Jeg må gøre mig umage med at overleve. Så er vi nede på nogle meget basale værdier. Og måske er det mere ægte i forhold til noget af det, man har oplevet før man tog afsted. Jeg er på en eller anden måde trådt ud af min komfortzone. Årsagerne kan være rigtig mange. Hvorfor bliver man soldat? SFI, Nationale Forskningscenter for Velfærd, har lavet en undersøgelse af det, og fundet ud af, at langt de fleste siger, som jeg også har hørt soldater i mine hænder sige, det var også for eventyrets skyld. Det er fordi, det var spændende. Det er fordi, jeg trængte til at gøre noget, som havde en mening eller en betydning for andre mig selv. Jeg var træt af at gå derhjemme og prøve at finde ud af, hvad jeg skulle. Jeg lige gerne ville sørge. Det, jeg snakker om her, det er soldatens narrativ. Det er det, der er interessant i forhold til den, vi kalder den svære relation. Så vi har en soldat, som tager ud og udfylder udfører en stor opgave, men som hvis livshistorie også bestyrkes, hvis fornemmelse af, hvad jeg er en del af, hvad er de ægte værdier i livet, bliver bestyrket, hvis man er derude. Hvis vi lige kigger på vi kender den Solar Proximal Development, som er inspireret dels af god gamle Rosa Vygotsky, men ligesom til et underordnet her. Vi har komfortzonen,
Så har vi udfordrings- og vækstzonen, og til sidst har vi panikzonen. De fleste af os befinder os i komfortzonen. Jeg er i udfordrings- og vækstzonen lige nu. Håber ikke, jeg kommer længere ud. Men tilfældigvis vil vi gerne være i vores komfortzone. Så kan vi godt udfordre os selv en gang imellem, og det er godt. Men for soldaten, der er han for alvor trådt ud af komfortzonen. Trådt ud af velfærdssamfundet for at passe på os. Og det er der, hvor det militære, kan man sige, det militære narrativ, det militære, hvad var det, du kaldte det, Marie? Den her militære fortælling om sig selv. Jeg lever, jeg er gået ind i, jeg har taget en uniform på. Jeg er trådt ud af det almindelige samfund og gør noget, som ikke ret mange vil gøre. Hvis, og det er jo det er så her, hvor vi er trådt ud sammen med en masse andre mennesker, vi får et fælles narrativ. Vi er afsted. Kammeratskabet. Når man så vender hjem fra det her stærke militære narrativ, kan man sige, så bliver det stærke vi afløst af et ensomt offentligt jeg. Det sker bestemt ikke for alle, men den population, jeg har arbejdet med, føler sig meget ensomme og er pludselig blevet alene med mit eget jeg. Komfortzonen, den breder sig, kan man sige, og det er jo det barokke i det, at det, der før var komfortzonen, det vil sige, at man gik ud i verden og lavede noget, som ikke ret mange andre gjorde. Altså, det var meget risikofyldt. Nu har man svært ved at vende tilbage. Komfortzonen bliver større, panikzonen ligger lige herude. Det her med vækst og udvikling, det er noget, man trækker sig fra. I denne par citater, i bund og grund er jeg en kriger, der bare prøver på at være civilist. Det er sagt, der er en kriger sammen med en masse andre. Nu skal jeg være civilist. En anden soldat har sagt til mig, at jeg har været ved verdens ende. Nu skal jeg være en almindelig borger. Det er meget, meget svært at bevæge sig på den måde, fra noget, der er så ufatteligt, tilbage til velfærdssamfundet, som man ikke engang er trådt ud af, kan man sige. Og nu vende tilbage med alt det, man nu måtte have tilbage. Det man så oplever her, eller det jeg har oplevet i hvert fald, det er, at, og jeg er sikker på, at I også har hørt om det, at soldater trækker sig, komfortzonen bliver udvidet, eller rettere sagt, det snæver jo ikke. Men så er det, vi har veteraner, som sover i skoven, sover i deres egen have, kan ikke finde ud af at sove i en seng, spiser feltrationer, fordi det er sådan, jeg er vant til. Jeg holder fast i militære narrativ. Jeg vil meget, meget gerne gå i en uniform stadigvæk, selvom jeg er civilist. Ja. Fører det til isolation, måske omkøbet også misbrug. Og så forstærkes det negative jeg-narrativ. Jeg tror egentlig ikke, jeg kan klare mig. Lige en lille kilde i forhold til debriefing, hvilken rolle den har. Det er en interessant artikel, som jeg læste i forbindelse med det her. At lige præcis i forhold til angst og misbrug, der er debriefing uendelig væsentligt. Og debriefing, det er jo også det, der foregår i patruljebasen, hvis man har oplevet, at en kammerat blev slået ihjel, eller andre ting der. Det er også interessant, det er sandsynligvis at pre-briefing, jeg ved godt, det bare hedder briefing, for at markere forskel på debriefing og pre-briefing, så er pre-briefing også meget interessant i form af, at det også kan være med til at mindske angst og misbrug senere hos de hjemvendte veteraner. Og pre-briefing, det er simpelthen, og jeg er sikker på, at jeg også ved det, men jeg siger det alligevel, pre-briefing, det er simpelthen at fortælle, hvad det er udsat for. Hvad det er se. Hvad det kommer til at se for nu. Det er væsentligt for at få soldaten igennem for at mindske angst og misbrug, som er et af meget stort problem på nogle af vores hjemvendte soldater.
Hvad kan vi så gøre ved det? Nu har jeg nu har jeg illustreret det narrativ, som soldaten har, som bestyrkes igen fortællingen om mig i en gruppe, som er vi. Før udsendelse, det bestyrkes under udsendelsen, men efter udsendelsen bliver den ofte til et ensomt jeg. Hvad kan vi så gøre? Og nu bliver jeg meget lavpraktisk. Jeg har også 5 minutter tilbage til. Den terapeutisk intervention herhjemme, det er det, som min erfaring er med den del af veteranerne, jeg har set. Du sagde det, Marie, også. Mestring af sproget. Det viser respekt. Det viser, at man ved noget om de ting. Det nytter ikke noget, at jeg sidder og snakker med veteraner og spørger, hvad er en IED? Hvad er en PLB? Det skal jeg vide. Det viser respekt, og det viser, at jeg trods alt ved en lille smule. Det er interessant. Mestersproget diskret. Indlevelsesevne. Ja. Indlevelsesevne burde jeg have sat i gåseøjne, fordi indlevelsesevne betyder her, at man skal have respekt for det, man aldrig vil kunne forstå. Fordi man ikke har været der. Fordi man ikke har set det. Indrettelse af situationen og omgivelserne efter både udtalte og uudtalte behov og grad af alarmberedskab. Her kommer alarmberedskabet lidt. Den adrenalinpåvirkning, som soldaterne er under, når de stort set er 24/7, er i beredskab. Det er svært, og nu skal nok ikke gå ind på mange fysiologiske og neurologiske ting, men det er svært at få, om jeg så må sige, den adrenalinkurve til at vende. Jeg har set soldater, som jeg kom til at gøre noget. For det første, jeg havde en veteran på et tidspunkt, som jeg hurtigt fandt ud af, at han skulle sidde tæt ved døren. Han sagde det ikke selv, men han satte sig altid ved døren. Han blev utryg, når der var nogen, der sad ved døren i det rum, hvor vi sad og havde møder. Han havde svært ved at bede folk om at flytte sig, men det fandt jeg i hvert fald ud af. Problemet var på et tidspunkt, da vi sad og lavede en neuropsykologisk undersøgelse, så jeg skulle lave en hukommelsestest. Så rullede der en blyant hen, og jeg griber hurtigt ud efter den. Blyanten. Det var ikke godt. Han får sammen og var faktisk på vej ud af døren. Så indrettelse af situationen i forhold til, både i forhold til, hvad veteranen selv siger, men også det, man kan spørge sig frem til, er vældig, vældig væsentligt. Ingen glas, kan man sige. Det skal være et lukket rum med vinduer ud til ingenting eller til et busk. Det er interessant med de åbne vinduer, som Lise Strikker snakkede om. Og det igen, hun sagde jo også, at det er jo ikke noget, vi forestiller os, at det er et problem. Men det kan det. Og vi har simpelthen ikke fantasi nok til at kunne forstå, fordi vi ikke har set det selv, hvad det egentlig er, der kan søge det her alarmberedskab og gøre veteranen utryg. Det, der også er vigtigt, har jeg fundet ud af, det er accept, måske ikke forståelse, i hvert fald accept af det anderledes forhold til autoriteter, som veteranen kan blive udtryk for, når han kommer hjem. Igen et citat fra en af mine klienter. Det er jo helt skørt at skulle forholde sig til diverse sagsbehandlere. De har jo intet med liv og død at gøre. Det synes jeg er også et meget interessant eksempel. Når man træder tilbage i samfundet og tænker, hvad er det her for noget? Det ægte basale, det var det, jeg oplevede dernede, hvor vi kæmpede for værdierne, vores fælles værdier, for demokrati, for menneskerettigheder, for dig og mig, for jer. Og nu sidder der en sagsbehandler og taler til mig om nogle ting, som absolut ikke har noget som helst at gøre med livet. Og nu kommer der så en fuldfed slide, den er så lavet, fordi det kunne være, at nogen af jer havde lyst til at få det her print ud. Det kræver også, og ikke mindst, en ramme for samværet og samtalen. Der er bare ikke fri leg i sådan en situation. Der må ikke være nogen overraskelse. Hverken nogen, der kommer og banker på døren, eller vi kommer i hand på kaffe eller noget af stil. Heller ikke overraskelse fra min side, som det er. Og det er der, hvor jeg så er nødt til at se på det, jeg så laver med vores veteraner. Det er den neuropsykologiske testning. Det er et rigtig godt udgangspunkt. Konkret indgangsvinkel til et arbejde
med veteraner, som vil gå hen og blive noget andet på sigt, hvis jeg kan finde ud af at lave en ordentlig alliance. Og jeg siger jeg. Fordi alliance er væsentlig. Den neuropsykologiske undersøgelse er ikke et terapeutisk rum, og traumer skal ikke talesættes og bearbejdes. Det er en meget konkret indgang. Det jeg så oplever ofte, det er, at når vi så er gået i gang, så kommer trygheden på hånden. Og så fortsætter samtalen om nogle helt andre ting. Igen et citat: jeg har mistet hele fundamentet, og jeg er træt af at tale om mig selv og fortælle det samme historie hver gang. Det er jo måden, jeg har det på i dag, der er svært at beskrive. Og sikkert også at forstå. Igen, det blev sagt tidligere, det er svært for veteranen overhovedet at beskrive de her ting. Det er svært at beskrive, ja, og så kan du sikkert heller ikke forstå det. Jeg kan heller ikke forstå det selv. Jeg kalder det en projektion, fordi det i virkeligheden er en veterans desperat forsøg på at forstå, hvad det er, der er sket med mig. Og det er en projektion, der skal bruges. Jeg behandler den professionelle. Det er der også det gode ved den neuropsykologiske undersøgelse. Det kan også bruges i andre sammenhænge, og det er som sagt et udgangspunkt, det er, at der er mulighed for at se og øge opmærksomhed på ressourcerne. De ressourcer, der skal være fundament for et nyt narrativ, øge selvværd og det, jeg kalder self-efficacy. Self-efficacy, selveffektivitet, det vil sige, at jeg tror rent faktisk godt på, at jeg kan bare lidt. Det, der er interessant, det er, at langt de fleste veteraner, eller ikke langt de fleste, men igen, SFI har lavet undersøgelser om det og fundet ud af, at en del veteraner ikke har en lang boglig uddannelse. Det, der er interessant, det er, når jeg sætter folk i sådan en situation til at lave undersøgelser, eller til at lave test eller opgaver, som indbefatter detaljeorienterethed, hurtige beslutninger, hvad kan jeg sige, visuelle problemløsningsopgaver, de er knivskarpe langt de fleste af dem. Igen, måske bare ikke på forhånd, men de er i hvert fald ikke blevet dårligere til i Afghanistan eller i andre krigszoner. Hvis I prøver at forestille hvordan man skal være opmærksom rent visuelt, når man er i en primitiv patruljebase eller andre steder, når man kigger ud, der er rigtig mange ressourcer at hente der. Og det er rigtig fint at få det bekræftet og vise veteranen, der er rent faktisk noget, som du er pivgod til. Det er bare en lille ting, men det kan være indgangsvinkling til, at samtalen kan fortsætte. Det jeg også har hørt folk sige, du har jo talt med andre som mig. Allerede der ser man et håb, kan man sige, om at jeg måske ikke bare jeg, måske er jeg en del stadigvæk af et liv. Du har jo talt med andre som mig. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Og det du siger til mig, det har jeg hørt før. Sagt på den mulige skide. Det man så kan, og det der jo virkelig drejer sig om her, det er jo alliancen. Opbygge alliancen. Fordi herefter kan man så kalde det nænsomt udfordre tilstanden i komfortzonen. Og komfortzonen igen i vores øjne, fordi det er jo ikke comfort zone mere. Det er blevet den måde, man lever på. Og der er tilstand. Hvordan kan man komme videre ud? Ja, jeg skal nok. Med konkret, ja, man kan så få et konkret udgangspunkt for opbygning af et på alle måder nyt civilt liv. Vi skriver lige næste år. Det, der er væsentligt her, ganske kort, det er det nye narrativ, der skal opbygges. Og derfor det er interessant, det er at få andre ind, bruge nogle af de mennesker, som har været ude, og som er kommet hjem og har opbygget et nyt liv, kan man sige. Der bør vi i langt højere grad bruge andre veteraner, end jeg oplever, at det er gjort i øjeblikket. Og de er altså nemmere at finde. Eller ikke nemmere at finde, men jeg tænker på veteraner, som er kommet videre, som kan bruge som rollemodeller. Det er så vigtigt, at man kan se, at der er nogen, der er kommet længere. Jeg kalder det vikarierende håb, som i virkeligheden er et psykiatrisk begreb, men det vikarierende håb, synes jeg, er vældig vigtigt, og det er det, ligesom professionelle i virkeligheden er. Og til sidst, Søren Kierkegaard, hvis der er nogen, der vidste noget angst, så er det ham. Det at hjælpe er ikke at herske, men det er at tjene. Og det at hjælpe er villighed til indtil videre at finde sig i at have uret, og ikke at forstå, hvad den anden forstår.
I virkeligheden takker han bare om at være ydmyg overfor hinanden. Ja, tak for jeres